Vi bor i Vestjylland. Vi ved, hvad vind og vejr gør ved et tag. Derfor ved vi, hvordan et tag skal lægges og holdes ved lige. Fra toppen af de store projekter, til nærheden i samarbejde og i udførelsen. Til faglighed, umage og ordentlighed, der giver en tryg proces og et flot resultat. Vi vil have sund arbejdsplads, hvor der er plads til alle, og hvor vi får hinanden til at smile. Det giver overskud, og i sidste ende en tagløsning, vores kunder kan smile over. I mere end 50 år har vi lagt tag på Danmark, Færøerne og Grønland. Vi er tagnørder helt ud i store tågen og går op i høj kvalitet, bæredygtige løsninger og at vores kunder skal have det bedste overhovedet. KN Tagdækning. Det er os, der laver jeres tag.